Her er Anne. Hun har købt en ny bil, fordi hendes gamle Citroën ikke kan længere. Derfor skal hun have sin gamle bil skrottet. Heldigvis ved Anne, at vi i Danmark har en ordning, der sikrer, at udtjente biler bliver skrottet miljømæssigt forsvarligt. Så meget som muligt bliver genbrugt og genanvendt, samtidig med, at de farlige stoffer i bilerne bliver håndteret sikkert. Når Anne skal skrotte sin Citroën, går hun ind på borger.dk. Her kan hun se en liste med godkendte ophuggere, og hun kan finde ud af, hvilken der passer hende bedst. Herefter er hun klar til at logge ind med sit NemID. Nu skal Anne finde sin bil i systemet. Det gør hun ved at indtaste bilens registreringsnummer eller stelnummer i feltet Fremsøg bil, og så klik Søg. Herefter viser systemet den bil, der passer på det indtastede registreringsnummer eller stelnummer. Anne tjekker, at det er hendes Citroën og markerer bilen. Så skal Anne oplyse, hvordan hendes ejerforhold er til bilen. Fordi Annes CPR-nummer passer med det CPR-nummer, som står i motorregistret som senest registreret ejer, markerer Anne, at hun er seneste registreret ejer. Herefter skal Anne tjekke, at de oplysninger, som systemet har om hendes adresse, er korrekte. Hvis ikke, kan hun rette på det, før hun klikker på Næste. På næste side skal Anne nu vælge den autoophugger, som hun gerne vil have til at skrotte bilen. Hun kan finde ophuggeren ved at indtaste postnummer eller adressen, hvorefter hun vælger ophuggeren. Herefter trykker hun på Næste. På sidste side tjekker Anne, at alle oplysninger er korrekte, hvorefter hun skal udfylde feltet med tro og love-erklæring. Så trykker hun Godkend, og så er skrotningssagen oprettet. På kvitteringssiden kan hun vælge at downloade kvitteringen som PDF. Nu kører Anne bilen til den valgte ophugger, der allerede kan se Annes skrotningssag i sit system. Hos autoophuggeren kan de medarbejdere, der har en digital medarbejdersignatur, via vir.dk gå ind og følge skrotningssagerne. I autoophuggerens system kan Annes bil ses under Biler til skrotning, så snart Anne har godkendt sagen. Når Anne møder op hos ophuggeren med bilen, skal bilen afmeldes i motorregistret. Mange godkendte ophuggere kan hjælpe med det, eller hjælpe med at henvise til nærmeste nummerpladeoperatør, der kan afmelde bilen. Herefter udfylder ophuggeren en tro- og love-erklæring og godkender. Nu tjekker systemet automatisk, om bilen lever op til kriterierne for udbetaling af skrotningsgodtgørelse, og at bilen er afmeldt i motorregistret. Når bilen er afmeldt, får Anne en skrotningsattest via digital post. I løbet af nogle dage modtager Anne på sin NemKonto desuden sin skrotningsgodtgørelse på 2.200 kroner. Du kan læse mere på www.mst.dk.